Ja, velkommen til vejret. Som I kan se på Danmarkskortet, kan I se, der er meget besynderlige volde rundt omkring i landet. Det skyldes, der er kommet et meget forfærdeligt fænomen i Danmark, hvor I skulle regne med volde. Det er meget underligt. Især ved Kolding og Herning skulle blive rigtig slemt. Jeg skulle gerne have en journalist derude. Jeg kan ikke helt huske, hvad han hedder. Det er Mikkel. Ja, det er irriterende. Ja, det er Mikkel. Det er Mikkel, kan du høre noget? Kan du høre mig? Ja, jeg skal starte. Er vi live? Ja. Hej, mit navn er Mikkel, og vi står i Herning, hvor det mærkelige boldfænomen skulle opstå. Der er fået overskyde, så det burde snart starte, og hvad fanden er de? Ja, det var en mærkelig noget, der skipper den Mikkel. Jeg håber, jeg ikke har noget okay. Ja, vi er med femdagsprognosen. Ja, som I kan se her, får vi meget overskyet i dag med stadigvæk et boldvejr. Ja, med meget 6 mm i timen i sekundet. Det er meget kraftigt vind, må jeg sige. Vi får sådan en okay lovende temperatur med næsten under frysepunktet ved nattetimerne. Ja, onsdag får vi stadigvæk boldvejr, men der er jo ikke helt så overskyet, men alle sol. Ja, torsdag, dejligt vejr på så at sige, men ja, lidt skyer og lidt sol. Og okay, godt vejr. Det er ikke noget jeg over. Og fredag, lortevejr med lortevejr med lortevejr. Det er jo Danmark, vi bor med på altså. Og bare lortevejr. Dårlig temperatur. Ja. Og så med meget høj vindmodstand. Lørdag, okay, med kanskje mange skyer. Ja, men 9 meter i sekundet. Og en gammel tusse. Ja. Søndag, det er dejligt vejr. Det er masser af sol. Ja, vi kan ikke mange grader på. Men vi har sat job på burn, baby burn. Hvor så til danse. Ja, det var så vejrudsigten. Ja, det ser vi forstyrret. Hvad fanden er du? Hvad tid har vi ud? Ja. Godt. Hej. Er vi live? Ja. Nu har jeg optaget. Gå i gang. Ja, vi klipper bare. Jeg skal også starte. Er vi live? Ja. Okay. Hej, mit navn er Mikkel, og i dag jeg er i Herning. Ja. Nu, bare ud. Ja, jeg skal også starte mig. Du skal ikke grine! Du kan ikke høre på kamera! Okay. Ja, jeg skal også starte mig. Er vi live? Ja. For helvede, nej! Det er min skæld, hvad det er. Vi skal holde noget.